Jeg kan lige så godt sige det som det er. Jeg går simpelthen for lidt op i computer til at vide, om mit lort det bottlenecker. Jeg ved bare, hvad jeg har i min computer. Det ved jeg ikke mere. Jeg er klar til at redde min røv. Nej, og han er altså, han er lige her. Jeg står nemlig og kigger. Han er nede. Jeg kommer lige. Gud, hvor han er der. Suck your mom. Yeah, fuck yourself, you fucking dog shit noob. Oh my god. Dude, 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 you're the one that died. Why are you saying I'm a noob?